I den her video, der vil jeg gennemgå, hvordan en optimeringsopgave kan løses. Opgaven den lyder, en virksomhed har fået til opgave at producere nogle kasser, der skal have kvadratisk bund og et rumfang på 32. Hvad skal længden af kassens sider være, så der bruges mindst mulig pap? Jamen, der vil blive brugt mindst mulig pap, når overfladearealet er mindst muligt. Altså, overfladearealet, det er simpelthen arealet af alle siderne lagt sammen. Så derfor så skal jeg have opstillet en funktion, der beskriver overfladearealet, og derefter skal jeg så have minimeret den her funktion. Det er smart lige at starte med at tegne en skitse, så man ligesom har et overblik over opgaven. Vi får at vide, at bunden den skal være kvadratisk. Så siderne hernede i bunden kan jeg kalde x og x længde og bredde her, fordi de skulle være lige lange. Og højden her, den kan jeg så bare kalde h. Så det er ligesom et overblik over den her situation. Så opstiller jeg to udtryk, som opgaven handler om. Det ene udtryk, det er for rumfanget for volumen, og det andet, det er så for kassens overfladeareal. Volumenet af en kasse kan jo bestemmes ved længde gange bredde gange højde. I det her tilfælde, så er vores længde og vores bredde x og x, så det giver x gange x, og højden, ja, den hedder bare h. Her. Og x gange x, det er det samme som x i anden. Så volumen er altså givet ved det her. Overfladearealet. Jamen, overfladen af den her kasse består af nogle sider her. Den her side, den her side, den her side og den side herover. Og så består det så også af bunden. Vi går ud fra, at det her det er en kasse uden låg. Jamen, den her side, de her sider sådan hele vejen rundt, de har samme størrelse, fordi de er givet ved en længde her og en højde her. Så de vil alle sammen have arealet højde gange x, h gange x. Og da der er 4 af dem, så den del af arealet, overfladearealet, det bliver altså givet ved det her. Og så har vi endelig også bunden af kassen. Men bunden af kassen, den kan vi bestemme ved x gange x, fordi vi har den her længde, der er x, og den her længde, der er x. Det var en kvadratisk bund. Så jeg har altså de 4 sider sådan hele vejen rundt, og så har jeg bunden. Så lægger jeg det sammen, så har jeg det samlede overfladeareal. Så skal man altid sørge for at komme ned på kun at have én variabel. Lige nu der har jeg 2 variable i spil. Jeg har nemlig både x og h. Så nu skal vi se, om jeg kan få elimineret den ene variabel. Og det kan jeg ved at kigge på den her begrænsning, jeg fik. Jeg fik nemlig at vide, at rumfanget skulle være 32. Så lad os prøve at se. Rumfanget skulle være 32, men heroppe har jeg også fundet ud af, at rumfanget kan skrives på den her måde. Så det vil sige, at x i anden gange h skal være lige med 32. Så isolerer jeg lige h i det her udtryk. Ved at dividere med x i anden på begge sider, så står der h er lige med 32 divideret med x. Og det er rigtig smart, fordi nu har jeg udtrykt h ved hjælp af x. Så kan jeg sætte det ind i overfladearealet her. Altså simpelthen erstatte h med det jeg fandt frem til hernede. Og så har jeg kun én variabel tilbage, nemlig x. Og så har jeg en funktion fuldstændig som jeg kender dem. Så jeg tager og sætter det her h ind her. Overfladearealet, det havde jeg heroppe. Så på h's plads indsætter jeg 32 divideret med x i anden. Og så kan man regne lidt sammen på det. 4 gange 32, det giver 128. Og så står der gange x, det er den vi har der. Og så står der x i anden hernede. Og så er det plus x i anden. Og her der skal vi huske, at 28 gange x divideret med x i anden, hvilket er det samme som x gange x,
ja, så kan vi få forkortet det her x væk med en af x'erne hernede. Så bliver det bare 128 divideret med x plus x i anden. Så har jeg altså fået sådan en funktion her, som beskriver overfladearealet. Og overfladearealet, det var jo så det, som jeg gerne ville have gjort mindst muligt. Så, hvordan kan jeg gøre det? Jamen, jeg skal finde minimumstedet, og det er meget på samme måde, som når man bestemmer monotoniforhold. Jeg skal nemlig finde funktionens kritiske steder. Så derfor så starter jeg med at definere funktionen. Nu kalder jeg den O af x, fordi det er noget med overflade. Man kan også bare kalde den f af x, hvis man hellere vil det. Jeg definerer den med WordMat. Skriver i et matematikfelt, definerer kolon. Det kunne lige så vel være O af x og så kolon lige med. Begge dele er lige godt. Og så skriver jeg det her. Og de kritiske steder kan man så finde ved at løse ligningen omega af x lige med 0. Så finder jeg en løsning til den ligning, altså x lige med 4. De kritiske steder, omega af x, jamen det er der, hvor at tangenthældningen er 0. Det vil sige, at vi enten er i et maksimum, eller også så er vi i et minimum. Så det er det, man også lige skal have undersøgt. Den ene måde at gøre det på, den måske hurtigste måde, det er at tegne en graf, indsætte et skærmklip af den, og så skrive, jamen vi kan se på grafen, at det kritiske sted x lige med 4 er et minimumsted. Hvis man ikke er så stor fan af at tegne grafer i GeoGebra, jamen så kan man i stedet få udfyldt en monotonilinje. Vi kan se 4, det var vores kritiske sted, hvor tangenthældningen var 0. Så skal jeg lige lave nogle beregninger. Jeg skal have omega af et tal, der er mindre end 4. Det kunne være 1. Det giver minus 126, altså et negativt tal, så der kommer et minus der. Så skal jeg have omega af et tal, der er større end 4. Det kunne være omega af 10. Der får jeg 18,72, altså et positivt tal, så der kommer et plus der. Og så kan jeg se, jamen når der er et minus her, så er tangenthældningen negativ, det vil sige, at den aftager, og så vokser den igen derefter. Så på den måde kan man så se, at der er tale om et minimumsted. Så den første del af konklusionen er altså, at vi får det mindst mulige overfladeareal, når sidelængden er 4, x lige med 4. Når vi så kender den her sidelængde, så kan vi også bestemme højden. Højden, den fandt vi ud af længere oppe, at den var givet ved 32 divideret med x i anden. Og da jeg nu ved, at x skal være 4, så sætter jeg det ind. 4 i anden, det er 16. Så står der 32 divideret med 16. Hvad skal jeg gange 32 med? Eller undskyld, hvad skal jeg gange 16 med for at få 32? Det skal jeg gange med 2. Så alt i alt kan man så sige, at for at få en kasse med et rumfang på 32 og det mindst mulige overfladeareal og en kvadratisk bund, så skal siden altså være 4 og højden skal være 2.